Kunstneren her hedder Knud Holscher. Han er en af Danmarks flittigste og mest anerkendte arkitekter. Han står bag store bygninger som blandt andet Odense Universitet og Finger B i Københavns Lufthavn. Men en masse danskere kender ham, måske uden at vide det, fordi Holscher er også manden bag en lang række dagligdagsprodukter som dørhåndtag, kaffekande over toiletter, lygtepæle og busstoppesteder. Ja, kom indenfor. Tak. Ja, nu er vi jo i sommerhuset her, og du mødes af en væg, som egentlig er en del af en lukket rummelighed i huset. Det er det, vi som arkitekter kalder en kerne, og det indeholder toilet og badfaciliteter, og så indeholder der også to brændeovne. Det kan jeg vende tilbage til. Ja. Altså, selve køkkenet er jo placeret her i denne ende, man kan sige. Det er den vestlige ende, det vil sige, at hvis man går hen på hjørnet, så har man solnedgang. Og en anden ting, det er, her har vi sen eftermiddagssol, så vi kan grille herude. En anden væsentlig side, det er jo, at vi altså på begge sider her har havudsigt, så det er pragtfuldt at kigge både til den ene og den anden side. Og så har vi den anden side af kernen, som er en krum skive, og som jo gør, at vi ikke får sådan nogle kedelige vægstykker, men får en meget mere flydende, åben sammenhæng. Og soveværelset ligger så hernede? Ja, jeg vil ikke kalde det soveværelse. Jeg vil sige, at her har vi en Alto-skærm. Det er Alvar Aalto, der har tegnet sådan en bevægelig skærm, og om bagved, jamen, der har vi det, jeg vil kalde en daybed, fordi her kan man altså ligge og flyde, og børnebørnene kan hoppe her. Der er der arkitekter, eller en enkelt arkitekt, der synes, det her hænger ikke sammen med det udvendige. Det har der altså meget nemt ved, fordi jeg vil gerne sæbe for dels en bjælke og dels nogle brædder og en bjælke igen og alle de komplikationer. Jeg synes, det var meget smukkere i en streg og tage en linje herfra tværs over huset over på den anden side. Hvad er kernens funktion? Altså, kernen indeholder jo nogle basale funktioner, kan vi sige. Det indeholder et toilet, og så indeholder den brusebad, så indeholder den to pejsenischer. Fordi når vi kommer op en meget kold vinterdag, så kan vi faktisk tænde op i to pejser. Når der så er blevet varmt i løbet af et par timer, jamen, så kører vi kun med den ene pejse. Det er så den, som vi har på den her side, den kunne jeg da lyst til lige at vise dig, fordi det er en, jeg har tegnet for Morsø, og som jeg er lidt glad for. Det er en pejs med en forskydelig front, som gør, at man kan lukke ned, og så bliver det til en fantastisk effektiv brændeovn. Og så kan jeg lukke lidt op, og så kommer der et fantastisk træk, som det kan man se nu af ilden, altså buller afsted. Og vi har et glastag, og det vil sige, at vi får sollys fra ovenlyset ned igennem det glastag og ned i toiletterne. Det vil sige, at man føler ikke den der indlukkede fornemmelse, at man kommer ind i et lukket rum, men der er altså udsyn til Vorherres frihimmel, når man er i en rum. Jeg synes, det er sjovere at tegne nye ting, end det at sidde og løse kryds og tværs. Det er en anden slags udfordring. Så mit arbejde er også min hobby. Jeg elsker at tegne, jeg elsker at finde på ting.